Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Sådan, psykopat, det vi er enige om. Halvdelen af kloden har modtaget hans dødsdom. Fucking kujon, han kunne tage cannabis patroner proppen op i røven, før han rammer stenbroen. Trump, han elsker os, så jeg siger bare kom. Hvis vi er 61. stat, så kommer tag en sving om. Hvis mit allerstørste ønske, det bliver puttet til en test. Vil du spacere som en spasser lige gennem Nordvest? Han er den nye gale skandale, der rydder vores sider, skaber splid og splider diverse individer, mens han sidder. Han spilder ikke tid, for han ved, han ikke kan været gennem en vi uden brækket finger. Det gælder sådan set alle steder, der repræsenterer mere end hvide rige artsfæller. Hvis det er tanken, der tæller, så bæler jeg den i mig, når den er fyldt til rand med racistik. Bæler heller døber revet siden molo i min hånd, for der gælder andre regler for et sæt, der støtter Trump. Du ved, at du vil overleve, men sælger din ånd. Lad os som om det går, vi vil tre, kom, bare kom sammen. Du selv er nede med at ligge i ruiner, men du tager det kun alvorligt, når det kommer til muslimer, der frygter for racistiske regimer. Timer du i kvæl og svig, xenofobisk ind i klima. Jeg ser dig nå, du frygter stadig ISIS terror attentater. Hiroshima tog med Trump, skifter du bare koordinater. Syrerne vil skide på Mohammed tegning. De måtte tage flugten, og det havde de ikke regnet med. Men Al-Assad gjorde de ikke havde et sted, så nu de her, de har brug for vores hjælp. Som dengang er tyskerne, de tog vores frihed. Nu kan du regne med, at Trump vil lade bomber det regne ned. Sådan psykopat, det vi enige om. Halvdelen af kloden har modtaget hans dødsdom. Fucking kujon, han kunne tage Kennedys patron og poppe den op i røven, før han rammer stenbro. Som han elsker os, så jeg siger bare kom. Hvis vi den 61. stat, så kommer tag en sving op. Hvis mit allerstørste ønske, det bliver puttet til en test. Vil du spacere som et spasser lige gennem Nordvest? Mexico sends his people. They're sending people that have lots of problems. Lots of problems. They're bringing drugs. They're bringing crime. They're rapists. Rape. Sit down. Trump er en grinende pengemaskine uden lige. River han i flisen og giver os mavepin. For verden frygter hadet og blodbadet med god grund. Han gør os parat til at gå ned med flad grobund. For kønser af sin diskrimination, lort og sod. Selvom hele verden allerede på forhånd havde skoet, at han kun vil hjælpe nederstater. Nappe vilkårlig, men trumfer han sit dår, der selv er staten ulovlig. Uden lige hader han på dem, der har en anden farve eller kommer fra et hjem, der er blevet bumpet af de fly USSN. Så nu fyrer han dem, der halvt så bummehævet igen. Lov forhastet, terningerne kastet. Thumbs up til pipelines med olie og gas i. Hvad med stammet folket, dem er der ikke plads til. Han tager sig som en nazi, retorik for kasse. De pacifister hjerte, antifascist i praksis. På valgnatten havde jeg en drøm om, han faktisk under sin etselseseremoni fik blæst jern ud af hovedet, mens hele kloden så til. Det er ikke sket endnu, men jeg dag drømmer stadig om diverse gader i Nordvest. Jeg gerne så ham bad i. Kom til Nordleder, her kan du råbe dig hæ. Så vi kvitterer med et tjensesmyg og snår dig i dag. Som dansk psykopat, det vi enige om. Halvdelen af kloden har modtaget hans dødsdom. Fucking kujon, han kunne tage Kennedys patron og proppe op i røven, før han rammer stenbro. Som han elsker os, så jeg siger bare kom. Hvis vi er 61. stat, så kommer og tag en sving op. Hvis mit allerstørste ønske, det bliver puttet til en test. Vil du spacere som en spasser lige gennem Nordvest? Mexico sends its people. They're not sending their best. They're not sending you. They're not sending you. They're sending drugs, crime, rapists. When Mexico sends its people. They're not sending their best.